Hej. Jeg vil præsentere anden grads polynomie. Anden grads polynomie. Ja. Ja. Den er anden grads polynomie. Lidt ligesom første grads polynomie, bare ikke. Da den har en bue. Ja. Den har den generelle formel for det er fx, kan det ses. F af x er lige med ax i anden plus bx plus c, hvis det kan ses. Men det er det, der står. Ja. Den ser typisk ud af en eller to måder, alt efter hvordan koefficienten A er positiv eller negativ. Fordi det koefficienten A har en effekt på, det er hvilken vej de her to grene, som grafen-funktionen får, når man tegner den, vender. Er A positiv, vil den gå sådan og smile, set meget i vores øjne. Okay. Men er A negativ, vil den have en rigtig dårlig dag og se lidt trist ud. Det som koefficienten B her, den viser hvilken handling en linje, hvilken handling tangent ting har, når det er den viser der, hvor den tangerer med y-aksen, hvilket så betyder, at det er der, hvor den rammer en gang. Jeg bruger lige til det, der har på lineal her. Så det vil være her omkring. Jeg tegner ikke lige, så det var ikke lige, men det. B. Koefficienten B, den viser, hvor den tangerer. Der, hvor der med punktet, hvor den rammer deri, på y-aksen. Og der punktet, hvor den rammer på y-aksen, det er C. Det er C, der er der. B er den tangenthandling, det har dernede af. Ja. Så på den anden herover vil det jo ligge helt ved helvede, fordi at den vil ligge hernede af. Den er jo rigtig trist nu. Så ja, her vil B være positiv, fordi at den går opad, mens heroppe, hvor at A er positiv, vil den være negativ. Og det den viser, det er egentlig, hvor henne at grafen den ligger i forhold til y-aksen, og hvor langt væk. A viser typisk, altså den viser selvfølgelig i hvert fald vejen opad, men også hvor bred grenene er ud fra midten. Og C viser, hvor højt op den er på y-aksen. Ja. Nulpunktsformen bruges til at finde nulpunkter. Ja. Nulpunkterne, som jo er der, hvor den skal have x-aksen. Og det kan findes med en formel, der bliver udledt, kan udledes af den generelle form for andengradspolynomie. Så hvis man vil finde den, så kan man sige 0. Jeg ved ikke, hvor stort jeg skriver. 0 lige med ax i anden plus bx plus c. Fordi så har jeg lavet om til bare en fin lille ligning, så er man lidt nemmere at arbejde med.
Så det første, man kan starte med at gøre, det er gange med 4a på begge sider. Sjovt nok, når du ganger med 0, så sker der ikke noget, så den her hen bliver ved med bare at være 0. Men du ganger selvfølgelig 4a på alle de tre lige, der er lige nu. Så det bliver 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4ac. Så lægger vi b opløftet i anden til, fordi det gør vi. Så nu kommer der noget på venstre side af lighedstegnet. Jeg ved ikke, om det er venstre for dig, men det. Så det bliver 4a 2x2. Det er meget, der skal skrives plus 4a bx plus 4ac plus b2. Jeg håber igen ikke, at den her kommer på den anden side af min papir. Og den ser svag ud, så jeg skifter lige hurtigt farve. Og håber, at den her tegner bedre. Det gør den måske. Der er ikke pilotplekset fast der. Nevermind. Og miner så vi med 4 AC. Og på B2, det gør den ikke. Den tegner ikke godt. Vi miner stadig B. Vi har stadig B2 på den her side her. Det er ikke det, jeg sender til. Så 4 AC er lige med 4a2x2 plus 4abx plus b2, da vi har fjernet den her led. Så omskriver vi den højre side, for nemmere at kunne bruge første kvadratsætning. Ja, så der står igen 4ac b2 minus 4ac på den her side, mens at herover kommer der til at stå parentes 2ax parentes slutparentes 2 plus opløftet 2, det er ikke bare 2, plus 2 startparentes ax slutparentes b plus b2. Og det omskriver vi så med kvadratsætning. Og det skal jeg altså lige at gøre, og det er det samme, der står på den her side igen. Lige med parentes 2 ax plus b slutparentes opløftet 2. Og det, der tager vi så kvadratroden af det her. Så herhen, nu skal vi så godt nå herhen igen, fordi at b er opløftet i anden, så kan det her både være plus og positiv og negativ. Så vi skriver plus minus tegn. Og så kvadratroden af b i anden minus 4ac. Og det her hen tager vi så kvadratroden af, det gør vi bare ved at fjerne det her parentes, hvor der står opløftet 2, og skrive det. Så det er 2ax plus b2. Ja. Så er vi der. Endelig. Det vi gør, det er vi minus med b2. Så nu står der minus b2 plus minus kvadratroden af b2 minus 4ac. Det er lige med 2ax. Og før så at finde x, som er det vi gerne vil finde, fordi det er derhenne, hvor vi har nulpunkterne. Ja, så siger vi lige med x, fordi det får vi nu. Endelig. Der siger vi minus b2 plus minus kvadratroden b2 minus 4ac. Og det får vi ved, og det er vi der med 2a. Bum! Det er ikke et a, det der. Bum! Bevis for nulpunktsformen. Hurra, hurra! Nu ser jeg lige, hvor lang tid jeg har brugt. Ja. Og det er sådan, det der sker her, det er faktisk, at den her lille fidus, vi har herinde i, det her, nu skriver jeg lige et andet sted. B2 minus 4AC
det kalder vi for diskriminanten. Det fortæller altså, hvor mange nulpunkter der er. Ja. Jeg snakker. Helvede det. Det kan gøre, det er, hvis den her, det her, det kan vi, der har vi jo alle de her koefficienter, der er overfra. Hvis den er over 0, så har den 2 nulpunkter. Er den bare 0, så har den ikke 0 punkt. Og den er slet ikke. Ja, minus. Så har den ikke nogen. Fordi min kan ikke tage. Kvadraten. En minus-tal. Og er den bare 0, jamen så skal vi bare 0 her. Så er der ikke nogen grund til at skrive en minus, så er det bare her. Ja.